Så er det din tur, Street. Tak, Joe. Men det kunne godt være bedre. Hvad, har du hørt, at SWAT har bedt Tech More om at lave en ny styrke? Ja. Ja, og det er kun de bedste, der kommer med i den? Ja, det er klart. Ja, men du er perfekt. Ja. Jeg ved ikke igen. Ja, du er perfekt til den her styrke. Du kan skyde, du kan slås, og så er du kold som bare helvede. Plus, du er en pissegod leder. Tak for de fine ord, Joe, men jeg tror sgu ikke lige, det er noget for mig. Hej, Svig. Hej. Tak for noget. Hej, Kim. Gik det godt i dag? Det gik sgu mærke. Hej, Aarhus. Ja, ja. Nu snakker vi om den nye styrke der. Grunden til, at du ikke var med, var det for det, Jack gjorde mod dig, da du var i SWAT? Ja, det er da klart nok. Det er 3 år siden. Er du ikke kommet over det nu? Jo, jeg er det. Men jeg skal bare ikke tilbage til det. Tag det her som en ny udfordring, Svig. Nej. Jeg hører fra Jack, at han personligt har sagt, at han godt vil have dig. Nå, det var sgu da ny, hva'? Farvel, Joe. Nå, jeg kan se, at du har samlet hele dit T-Sport-hold. Bortset fra en mand. Ja, det er korrekt. Hvem er det, som du mangler? Phil Street. Marinesoldaten, som trak sig ud af SWAT for 3 år siden. Ja, han er den bedste, jeg nogensinde har arbejdet sammen med. Og hvis han ikke siger ja, så kan vi så godt droppe teamet. Vil han da ikke være med på teamet? Nej, jeg har ikke snakket med ham nu, men jeg er sikker på, at han kan få ham overtalt. Jeg kan tage ud til ham her om lidt. Okay, så gør du det. Dit team skal bare stå klar ude på træningsbanen om præcis 48 timer. Goddag, Street. Goddag, Jack. Jeg lige skal også sige noget sammen. Jeg gider ikke være med det team, du skal sammen. Kan jeg lige komme med et kort øjeblik? Jo, et kort øjeblik, så. Det team, jeg vil være sammen. Du er den bedste, jeg nogensinde har arbejdet sammen med, og du kommer også til at arbejde sammen med de bedste. Hvem er det så? Kan du huske lige Swagger? Ja, Swagger han skyder pissegodt, og lige han kan slås utrolig godt og sådan rigtig hurtig. Indenvendt. Og kan du så huske Katie? Om jeg kan. Jeg gik engang på date med hende, og der lød af jeg også min chance der. Ja, det er sådan noget om. Ja, det er nogle dygtige folk, du er sammen. Især Katie, hun kan sgu lidt af hver. Ja, det må jeg sige. Hun er stadig meget dygtig, og hun er glad for at være med i teamet. Jeg har ikke sagt ja endnu, vel? Nej, men det gør du forhåbentlig. Ved hvad, jeg skal tænke over det, men jeg lover ikke noget, okay? Jo, du skal bare give mig besked for 24 timer, okay? Okay. Godt nok. First Street. Jeg finder selv ud. Vi ses. Goddag, mine herrer. Nå, Jack. Hej. Dagmor. Jeg har sagt, bare skal kæmpe mig, Jack. Jeg vil, boss. Er Street med på holdet, eller? Prøv at vende om. Hej, Street. Længe siden, man. Ja, hvor er det sikkert? Hvad er det, Street? Ah, kom her. Hold. Okay. Top Street. Hvor er Katie? Hun er lige derinde. Jeg skal ikke til hende. Ja. Ej, I går lige og kører op først, så mødes vi derinde om lidt. Okay. Åh, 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 åh. Åh, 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 Hvad er det, jeg er ude for? Hvad er det? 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 Hvad er det?
Morgen kommer min sidste afgørende prøve, og så er teamet klar til brug. Vi kommer ikke til at swat, men vi må sige mikro. Så er det helt ret i speed. Derfor kommer vi også til at hedde C-Sport. Okay, nice nok. Nå, jeg smutter lige hjem og forbereder mentalt til prøven i morgen. Jeg er rigtig glad for at se dig igen. Ja, en lille måde. Okay. Vi ses i morgen. Det gør vi. Ses. Dominik. Goddag, Jack. Så er det nu, det gælder. I skal gennem den her forhindringsbane på under 10 minutter. Og så skal I ud og løbe en god tur på 10 km. Så der er godt at tage fat i. Nu! Lad os lige holde kaffe. Godt arbejde, altså. Ja, godt arbejde. Må vi så få tiden? Klarer vi? Selvfølgelig gjorde I det. I lavede en ny rekord, og I nu teamet C4. Yes, sådan altså. Ja, men det skal vi spare på noget spisus. Yes, man, så skal vi i byen. Jamen, så lad os skrive, man. Kom. Ui, jeg vil skrive. Bare, man. Kom nu. Ej, MTS bare, Jack. Okay. Og så skal vi klare. Okay. Det ved jeg faktisk ikke. Det ved jeg heller ikke. Jeg er ude og ringe til hende. Ja, det er ordentligt. Jeg prøver lige at køre ud til hende. Skal du tage med? Nej, jeg synes bare, det er ondt. Hun har ikke taget ringe til sit arbejde. Ja, det går meget op i. Ja. Men jeg ringer, hvis der er noget. Det er ordentligt. Nej. Kom her! Hvad så, homie? Ja, kom hjem til Katie. Hun sad bundet ind i stuen. Seriøst? For helvede skyld. Kom ud til Katie. Kom med sammen. Lige. Ja. The street. Katie er blevet taget som gidsel. Skal stå nu. Jeg er ikke en af dem.
ses nu. Ja, vi ses. Yes. Jack, kan jeg lige snakke med dig? Ja, så kan du nå. Skal du nok have dit spørgsmål efter det, der skete i SWAT? Åh nej, endnu det igen. Ja, hvis jeg skal arbejde med dig hver dag, så bliver du nødt til at få det ud af verden. Ja, okay, hvad skal vi så? Kan du huske, at vi skal ud og storme det hus, hvor de to terrorister holdt til? Ja, selvfølgelig. Det var det, der skete. Ja, det var dig og mig lige, og Alex, der var i SWAT dengang. Alex er lige de to hoveddøren, da vi tog bagdøren. Okay, dreng, det her gør vi. I går ind gennem hoveddøren. Imens så tager mig Sweet bagdøren, så vi kan gøre klar til at kunne baghold og skyde en af dem, hvis de skyder mod jer. Er I klar, Ring? Yes. Kom så, Sweet. Den her vej. Hey, rolig. Så er der, vi skal ligesom derind. Altså, det er ikke ved at lade større, når der kan sidde nogen derinde med våben. Hvad fanden skal vi så? Hvordan fanden skulle vi komme ind og overraske dem? Vi har Dirk låst nok. Du sparker kræfter på døren også. Gør det fanden bare, så vi siger dig mad. Giv slip din spade, det er kræftende værs for dig selv. Ja, vær som selv. Har jeg advaret dig. Det har kræftet med. Nu må du også fortælle de andre. Hvad laver du? Hvad laver jeg, mand? Bare for hele gang i huset! Flip, mand! Lad mig, mand! Lad mig! Lad mig! Sæt dig ned! Ja, jeg var godt huske, at nu fortæller dig, men du må også undskylde. Min erfaring kunne nok have været lidt mere rolig i situationen. Tak skal du have, Jack, og så skud til dig. Fedest du vidt, vi kommer fra SWAT. Sig. Vi har en soldat derinde, som har en gidsel. Han har den gidsel, fordi han ikke, åbenbart ikke vil være med i systemet mere. Ved du, hvem han er? En fyr ved navn Joe Bob. Ah, shit, man. Jeg ved, hvem det er. Hvem er det? Det er min gamle marker fra, der var en marinesoldat. Han sagde altid, at han var pis bare for at komme i krig. Men han elskede kraften med at rende ud på den skide træningsbane. Okay, hvad gør vi? Vi tager ham herfra. Okay, vi trækker os tilbage. Nå, hvad gør vi? Har du nogen plan? Jeg går ind og snakker med ham. Det kan du ikke. Han er just rigtig, hvis han har en bombe. Jeg går ind og snakker med ham. Han er psykisk syg, og jeg kender ham godt. Jeg gør det. Lige der! Kom ikke nærmere! Stop skyderiet, det er Street! Fælde Street! Street gør det, dreng. Du skal ikke komme for tæt på. Hvad ved jeg, hvad du kan fylde på? Jeg kommer ind helt ubevæbnet. Helt ubevæbnet. Jeg var hjælp med Joe, ikke det andet. Street, jeg er blevet indkaldt til krig i Afghanistan. Hvor er gidslet? Gidslet sidder på et sted. Hvor? Jeg tager den lige, okay? Det er Street. Jeg har ham lige på kornet. Jeg skyder noget gennem snæl. Du skal da ikke skyde ham. Hvad? Bumpen springer under 2 minutter, og gidsel er stadig nødt til at blive. Nej, det må jeg ikke! Slap nu af, mand! I må få fat på Street! Hvorfor det? Der er slet ikke noget gidsel derinde! I er blevet snydt! Fuck! Ja? Hallo Street, kom nu! Der er slet ikke noget gidsel derinde! Har jeg sagt det? For 5 sekunder! Thank you.
Jeg er ked af det her, men vi nedlægger selvfølgelig afdelingen, og jeg kommer tilbage til jeres gamle job. Ja. Nå, men jeg tror, jeg tager hjem og skifter tøj, og så tager jeg over til Sweet hus til at hans ting, så hans hus kan blive solgt. Det er bare i orden, Kate. Vi ses, Frank. Så hjem og sover. Yes. Det er bare i orden. Jeg troede sgu også, jeg skulle dø, men Fuck! 5 sekunder! Oh shit! Jeg var glad for, at du overlevede. Men du er begravet. Eller, nej. Jack, han sagde, ja, jeg var jo nok gået, så det var derude. Men nu skal jeg have noget at spise. Godt at være tilbage igen. Ja, jeg var sgu helt ødelagt, du. Det må jeg sgu sige. Tak, drenge. Hvad laver du så nu, når C-Sport ikke eksisterer mere? Jeg bliver ansat af SWAT som leder af et nyt team. Nice nok. Hvilket team? Det kommer til at hedde Styr 90, hvis jeg husker rigtigt. Det er jo vores teams værker. Det er det sgu da også. Seriøst? Ej, klart du bare, drenge. Jeg tror, jeg tilbage. Jeg har fået erstatning, så jeg skal leve af et års tid, så skal jeg ud og arbejde igen bagefter. Okay, så må du have held og lykke i fremtiden, mand. Ja, held og lykke. Kom herind, mand! Ja! Godt, dag, vi ses. Ja, vi ses derude. Ja, det er godt. Lad os starte lige lyde. Jeg har dig! Jeg har dig! Nej! No! Nej! No! Okay, du har mig!